så vil jeg gerne vise jer, hvordan man laver en super nem vandmelondrik. Og den er jo perfekt til sådan en varm dag, som det er i dag. Hvis man sidder ude i solen og steger, eller hvis man skal have nogle venner over, eller et eller andet. Den er super nem og super god, og sådan rigtig forfriskende. Så lad os se at komme i gang med den. Det, du skal bruge til den her vandmelondrik, det er vandmelon, citronsaft og frisk mynte. Og jeg starter bare lige med at skære vandmelonen op i... I grove stykker, bare så det er lidt nemmere lige at blende det. Så det er bare det, jeg gør her. Og jeg har ikke lige nogen mål på, hvor meget jeg bruger, så det er bare med at prøve sig frem. Alt efter, hvad man bedst kan lide. Mynten, den skal lige vaskes, fordi at, hvis man har haft den i haven, som jeg havde, eller købt den, så kan det godt være lidt bakterier eller skidt på. Så man gerne lige vil have vasket væk, og så vred jeg den også bare lige for at få vandet ud af den. Så skal vandmelonen bare op i en blender sammen med de andre ting, altså mynten og citronsaften, den venter jeg lige lidt med, for altså, jeg smager til bagefter. I nogle tilfælde så vil det ikke være nødvendigt med citronsaft, men jeg synes altså, at det lige gav en lille ekstra smag. Så sæt låget godt på, og så bare blend derudad. Skal bare have en ordentlig blendetur, så det er helt fint. Og så kan man lige hente en ske i mellemtiden. Fordi at når det så er færdigt med at blende, så skal vi lige have smagt på det. Og der fandt jeg så frem til, at der skulle lidt mere mynte i, og lidt mere citron. Og man kan meget vel tilsætte nogle isterninger i den her blanding, fordi at det varer bedst, hvis den er iskold. Den smager så godt, når den er iskold. Når man så er kommet frem til den rigtige smag, så skal det bare hældes op i et glas, og så kan man pynte med lidt mynte og et sugerør. Og så er man faktisk klar til at servere for sine gæster eller for sine børn. Den er både til børn og voksne, og den er super god. Som sagt, så har jeg ikke nogen mål på min opskrift, så jeg vil ikke sige, at jeg skal gå ind på bloggen, men gør det lige alligevel, ikke også? Så tommel op, kom til at abonnere, hvis I vil se flere videoer.